Hej alle sammen. I dag vil jeg tale om noget, som jeg tror gælder langt de fleste af os. Det er noget, der er så afgørende for vores virksomhed og for vores fremtid økonomisk, at jeg synes, det er meget vigtigt, at vi tænker over det hver evig eneste dag. Er du en person, der dømmer på forhånd? Ja, så er du ikke så ualmindelig. Faktisk er du som langt de fleste. Problemet er, at når vi dømmer på forhånd, så bremser vi vores egen virksomhed. Vi bremser også vores muligheder. Lad os sige, at du har en i dine kontakter, som du virkelig tænker kunne være fantastisk for din virksomhed. Du tænker, Anne her, hun kunne virkelig være god inden for det her. Hold da op, hun kunne virkelig få succes. Hun har lige det, der skal til. Hun har det drive, der skal til. Hun ønsker at udvikle sig. Hun kunne virkelig være god inden for det her. Så tænder du lige pludselig for den røde lampe. Men Anne, hun har også et godt job i forvejen. Hun har egentlig ret meget succes. Hun arbejder også rigtig meget i forvejen. Så har de også fået et lille barn. Jeg tror faktisk ikke, hun har tid til at høre om den her virksomhed. Slet ikke tid til at arbejde med den. Jeg tror faktisk, at hun har så meget succes nu, at hun slet ikke ønsker at overveje noget som helst andet. Det er faktisk også lang tid siden, jeg har snakket med Anne, så hun vil nok også føle, at det var lidt underligt, at jeg kontaktede hende lige pludselig, bare for at fortælle hende om den her virksomhed. Jeg tror faktisk ikke, at Anne vil være interesseret. Jeg vælger at kontakte en anden. Jeg gør det faktisk først i morgen. Der tændte du for den røde lampe, og du ødelagde din egen mulighed. Vi kan tage det samme scenario, hvor du vælger at tænde for den positive, altså den grønne lampe. Vi tager det samme scenario. Jeg har en af mine kontakter, der hedder Anne. Hun vil virkelig være god i neuromarketing. Hun vil virkelig gøre det rigtig godt. Jeg tror virkelig, hun kunne forstå den her forretningsmetode. Hun er klar til at udvikle sig. Hun vil virkelig kunne gøre en succes. Jeg ved godt, at Anne har rigtig travlt. Hun har vist et rigtig godt job. De har også fået et barn for nylig, som vi bruger en del tid med. Men jeg tror faktisk, at Anne kunne være interesseret i at høre om det her, for der må ikke hun vil være interesseret i at opbygge noget mere indtjening, så hun kunne skære ned på sin tid på sit almindelige arbejde, og dermed få mere tid til sit barn og sin familie. Det er godt nok lang tid siden, jeg har snakket med Anne. Jeg savner faktisk at tale med hende. Jeg tror faktisk, jeg kontakter hende for at høre, hvordan det går. Og jeg tror faktisk, jeg skal fortælle om den her virksomhedsmulighed og høre, om hun er interesseret. For øvrigt så tror jeg faktisk, hvis jeg selv har stor succes her om et år, og jeg først fortæller Anne om det der, så tror jeg faktisk, hun vil blive skuffet. Hun vil nok undre sig over, hvorfor jeg ikke har kontaktet hende og spurgt hende om de her muligheder. Om jeg måske ikke synes, at hun var god nok. Ved du hvad? Jeg tager kontakt til Anne. Det bliver rigtig hyggeligt at snakke med hende igen. Der tændte vi for den grønne lampe. Det var fuldstændig den samme scenario, men du vælger at tænke den positive vej. Du må ikke dømme på forhånd. Du kan ikke vide, hvad den her person tænker. Du kan ikke vide, at personen har sådan en succes, at de slet ikke ønsker at høre på dig. Der findes rigtig mange mennesker, der har stor succes, der ønsker mere tid, der ønsker mere fritid, men stadigvæk ønsker en indkomst, der er baseret på deres egne resultater. Der er rigtig mange, der ønsker at høre om neuromarketing. Der er desværre meget få, der forstår det. Men det er der, hvor du og jeg kommer ind i det. Vi skal ud og fortælle om den her fantastiske mulighed, uanset om du lige er gået ud af skolen, 18 år gammel, eller om du er pensionist og har haft et fantastisk succesfuldt liv hele vejen igennem, eller om du er midt i dit arbejdsliv og på piken af din succes, hvor det hele det kører. Alle har brug for at høre om neuromarketing, og du kan ikke afgøre, om den her person vil være interesseret eller ej. Så det er vigtigt, at du begynder at træne at tænde den grønne lampe. Pas på med at lade den røde lampe overtage. Du må ikke dømme på forhånd. Den eneste måde, at du kan træne den grønne lampe, det er, at du går ud og øver dig. Du går ud og præsenterer din forretningsmulighed hele tiden, og sørg for at bevidst tænde for den grønne lampe hele vejen igennem. Ja, du vil komme ud for masser, der siger nej. Og hvad så? Det er dit ansvar at fortælle om den her mulighed. Hvis det siger nej,
så kan det være, at det bare ikke passer lige nu. Det kan være, at det er mere interessant om 3, 6 eller 12 måneder. Men det er vigtigt, at du går ud og fortæller om det. Så husk at træne den grønne lampe. Jeg garanterer dig for, at det er den, der står mellem dig og de resultater, du ønsker. Jeg ønsker dig en helt fantastisk dag, og husk at tænke over det her med det grønne lampe. Jeg vil ønske, at du allerede i dag begynder at træne det og tænke over det. Hver gang du tænker noget inden for din virksomhed, hvem du skal kontakte, så læg lige mærke til, om du tænder for den grønne eller den røde lampe. Husk, at den grønne lampe er meget, meget vigtig for din fremtid. Jeg ønsker dig en fantastisk god dag, og pas godt på dig selv. Vi ses. Hej!